ved, det er rejse. Så skal man backpacke. Så skal man til andre kontinenter, indsnuse nye dufte, lære fremmede mennesker at kende. Hvorfor? Hvorfor? Jeg har knap nok tid til at snuse til de mennesker, jeg kender i forvejen. Hvorfor skulle jeg tage hele vejen til Kathmandu, når jeg aldrig har været i Kerteminde? Oh my god! Ring til brandvæsenet! Ring til brandvæsenet! Vi har en tagbrand derovre! Vi skal jo snakke om det evige abstrakte spørgsmål. Hvad vil du, og hvad vil du? Altså, jeg mener, vil I vide lidt om lidt af verden, mine damer og herrer, eller vil I vide det hele om lidt af verden? Jamen, I har et valg nu. I kan gå ud og lade jer distrahere og drikke kaffe og hvad I nu vil, eller I kan blive her og koncentrere jer sammen med mig. Jeg vil gerne fortælle om EU. Wow. De bor i Bruxelles, og så bor de i Strasbourg. Så er der nogen, der siger, hey, hvorfor bliver vi ikke bare i Bruxelles? Men franskmændene, de er sådan lidt. Så det vil sige, at hver tredje uge, så pakker de hele lortet ned i nogle kæmpe lastbiler. Jeg mener virkelig, altså, tolkebøger, papir, breve, name it, bærbare, det hele lortet ned i nogle kæmpe lastbiler og kører. Hele vejen til Strasbourg var en uge, mine damer og herrer, senere pakke hele lortet ned, og så kører det tilbage til Bruxelles. Så er der nogen, der siger, hvorfor bliver vi ikke bare i Bruxelles? Men franskmændene, de er sådan lidt, så de tager det hele kørende til Strasbourg og pakke det ned. Jeg har forbudt dig at tale om ham! Jeg kan ikke sige undskyld! Jeg kan det ikke. Du, min dreng, har besluttet at blive modermorder. Hej, Bodil. Du er psykolog. Hvad er Bodil? Jeg hedder også Bodil. Du hedder også Bodil, ja. Men her bruger vi jo numre. Ja, 202 og 201. Du går i en skov. Lidt fremme møder du et dyr. Hvilket dyr er det? Må jeg byde på et lille glas?
SSC til højre, marker med venstre, og SSC til venstre, marker med højre, og så er det SSC til højre, og SSC til venstre, og så tager vi nu. Danser du? Nej, Har du ikke lyst? der er ingen andre, der danser. Nogle gange er det bare lige en, der skal starte det. Er du bange? Er det musik? Jeg kan godt lide det. Det er underholdende. Det er et underholdningsorkester. Hvad sker der? På det, der står i noderne.